Vi har her en illustration over radioaktiv stråling, hvor vi har alfastråling, betastråling, gammastråling og neutronstråling. De forsøger alle sammen at trænge igennem de her tre materialer, som er henholdsvis papir, aluminium og bly. Og hvad de ligesom kan trænge igennem af, det afhænger af intensiteten af strålingen. Og det er defineret ud for de her to formler, vi har, hvor at den intensitet, der kommer ud på den anden side, er lige med startintensiteten ganget med A opløftet i x. Og det her x, det er altså tykkelsen på materialet. Ved en omskrivning, så får man altså, at det er det samme som startintensiteten gange med E opløftet i minus my gange med x. Det vil altså sige, my er altså her materialekonstanten, og x er igen tykkelsen. Så det er altså en eksponentiel model, det begynder at ligne. Alfastrålingen, hvis vi starter med at kigge på den, der udsendes en heliumkerne, og det er en meget ioniseret stråling, og den reagerer både med luftens molekyler og stoppes faktisk og bliver faktisk absorberet allerede i løbet af få centimeter, og bliver derfor stoppet allerede af et enkelt stykke papir. Halveringstykkelsen, det vil sige den tykkelse, som materialet skal have for at halvere strålingen, halveres eller er defineret ud for den her formel, vi har her. Det vil sige logaritmen til en halv delt med logaritmen til a. Så altså i teorien, så vil der altså fremkomme en eksponentiel funktion. Men lige med alfastråling, så er det lidt specielt, da den netop er så afstandsafhængig, hvis man kan sige sådan. Og hvis vi skal prøve at tegne det som en funktion, det bliver ikke så pænt det her, men så vil det se ud nogenlunde sådan her for alfa stråling. Altså efter de cirka 3 sekunder, så falder antallet af alfa partikler ret drastisk. Og hvorimod en kurven for de andre funktioner for halveringstykkelsen vil se ud som en eksponentiel funktion. Altså nogenlunde sådan her. Yes. Betastrålingen fungerer på rigtig mange måder ligesom alfastrålingen. Men da betapartiklen vejer langt mindre end heliumkernen, så er der altså lidt længere imellem de her ioniserede sammenstød, og energien rækker derfor lidt længere end et stykke papir. Til sidst der har vi gammastrålingen og neutronstrålingen, der på mange måder fungerer på samme måder. Til gengæld dog så er det her gammastråling ikke en partikelstråling, men elektromagnetisk stråling, og der bliver altså udsendt en gammafoton, hvor der her bliver udsendt en neutron. De har begge to en utrolig kort bølgelængde og høj energi, og virker derfor begge to stærkt gennemtrængende. Og der skal derfor med et tykt stykke bly til at kunne stoppe begge de her stoffer. Eller strålinger, undskyld.